Goddag. Mit navn er Alexander. Goddag. Velkommen til. Hej. Det er godt at se jer. Hvordan går det? Jo, det går godt. Det går rigtig godt. Skønt. Kommer I lige fra arbejde af? Ja, Ja, jeg gør. jeg har lige afleveret børnene hos mine forældre, så ja. Dejligt. Ja, I har jo indkaldt os til det her møde, fordi I godt kunne tænke jer at snakke om et eventuelt huskøb i Solrød. Ja, præcis. Det ville vi synes var skønt, så vi kunne få lidt mere plads. Og ja. Ja, og I havde nogle spørgsmål omkring det økonomiske. Ja, lige præcis, fordi vi var lidt i tvivl om, det var muligt at sidde i det, men Ja. Men så har vi har lagt en dagsorden for i dag, som lyder således, at først så kigger vi på jeres budget, når I bruger til leje, som vi gør nu. Så kigger vi lidt på huset, hvordan det ser ud, og så kigger vi på jeres fremtidige budget ved eventuelt et huskøb. Er der noget, I kunne tænke jer at få med, eller skal vi bare komme ind på det løbende? Kommer bare ind på løbende, så stiller vi nogle spørgsmål, hvis vi har det. Ja, det er Ja. godt. Fint. Hvad er grunden til, at I godt kunne tænke jer at flytte i hus? vi vil jo gerne give børnene nogle trygge rammer, så de kan også komme ud og lege i haven, og der er lidt mere natur og sådan lidt. Og der er måske også nogle gode kammerater sådan, også på den anden side af vejen. Det er forståeligt. Men jeg kan se, at I ikke har nogen opsparing ud over jeres lønkonto. Hvad kan grunden være til det? Vi har lige været på ferie i USA med børnene, så der har vi brugt nogle penge på det. Det lyder dejligt. Ja. Var det en god tur? Det var det. Det var rigtig dejligt lige at komme lidt væk og have noget ferie sammen. Ja. Men I skal jo formentlig være indforstået med, at hvis I optager det her lån, så vil I ikke have mulighed for eksempel at kunne tage en tur til USA og sådan noget, fordi I vil komme til at sidde strammere i det. Jamen selvfølgelig, men det må vi jo tage med. Ja. Hvis jeg siger luksusvaner, hvad tænker I så? Det kan jo være alt fra at gå ud og spise en god bøf til at drikke et godt glas rødvin. Og Det sker der en Ja. gang imellem, at vi gør det. ja, det er nok det sådan primære luksus. Har I nogen idé om, hvor mange penge I bruger om måneden på det her med at gå ud og spise og tøj og frisør og så videre? Ikke sådan et decideret, sådan, men omkring 10.000. Passer det ikke meget godt? Jo, det er omkring nu. Ja. For vi har jo været inde og kigge på jeres økonomi, og vi har fundet frem til, at I har et rådighedsbeløb og omkring de 33.000 kroner om måneden. Hold da op. Og det ved I ikke så meget om, eller har I ikke sat jer så meget ind i det? Nej, det er ikke sådan, at vi har siddet Der står bare plus på kontoen, og der Ja, lige månederne præcis. Jamen, det er jo også det vigtigste. Ja, Vi skal også se, om I har råd til det her hus i Solrød, og tænker, om I har nogle spørgsmål ind til, om det her hus nu gerne vil have. Altså ja, der er en masse rapporter, Ja. som vi ikke helt har styr på, hvad de betyder, og noget tilstandsrapport, Ja. hvad det vil sige. Man laver en tilstandsrapport for at se, om huset, om der er fejl og mangler. Og vi har været inde og kigge lidt på det, og der er en K3'er. Det svinger lidt, om der er en K3'er, og ned til en K1'er. En K1'er, det kan man godt leve med, men en K3'er er mere i det kritiske. Og der skal man så overveje, hvor meget det koster på senere tidspunkt, og gerne hurtigst muligt få lavet det. Og det kan vi se lidt på badeværelsesgulvet. Så det skal vi også have reddet op i forhold til, hvor meget senere hen skal have rådighedsbeløb. Og så har vi også elrapporter og alt det, hvordan installationer bliver lavet og alt det. Så det skal vi også have kigget på. Og senere så har vi også det med energimærket. Det ligger sådan nogenlunde. Det er selvfølgelig ikke i den gode ende, hvor de siger, at A det er det bedste. Men den der ligger på en D'er, så det er lidt imellem i forhold til energi. Hvor meget huset bruger af energi, varme og alt det, ikke? okay, så det er fejl. Så det er sådan lidt dyrt at varme op. Det kan godt være lidt dyrt at varme op, ja. Okay. Vi ser gerne, at de nye huse bliver lavet med energimærke A, jo. Så ja. Men har I inde at kigge på noget budget og sådan noget inden for huset? Omkring hvad det ligger på? Altså det hus, vi har kigget på, det koster 3,7 sådan cirka. Ja. Og jeg har jo så lønkontoen på 120. Ja. Ja, det skal jo så siges, at man skal have 5% selv af egen lomme for at
forhold til, hvad huset koster jo. Udover det, når man så har de 5%, så skal man så også have banklån med sig, som er på de 15%, og et realkreditlån. Er de 120.000, hvis jeg også stående, er de så nok til at Det er det ikke. Vi skal dække de 5%? skal cirka 185.000. 185.000, så det vil sige, det er Vi mangler 65.000. 65.000. Ja. Okay. Altså dem kan jeg jo godt låne af mine forældre. De har sagt, at de gerne vil hjælpe økonomisk. Så Det var da nogle dejlige forældre. Det Ja. lyder godt. Ja. Men det skal så også siges, vi ser gerne, at I har lavet noget opsparing op til, der skal være en god baggrund bag det. Ja. Og det, hvis vi bruger de 120.000 ud over dem, som dine forældre gerne vil give, ja. så er der bare ikke meget at have tilbage. Så står vi lidt på bar bund igen, kan man sige, lidt fra start. For det er dyrt at flytte. Der er flyttebiler, og der er mange omkostninger ved at flytte, som jeg synes, det er en god idé, at man så har nogen, man kan tage af, altid, hvis der kommer nogle uforudsigelige omkostninger, som man ikke lige har regnet med. Ja, det lyder som en god idé. Så vi har lavet lidt beregninger på det, og set, hvad I vil have, hvis I nu flytter i hus. Ja. Og der kan vi sige, at 13.000 cirka vil I have til rådighed. Og hvis I siger en familie på 5, skal man som minimum have 17.000. Og der ligger jo lige noget under der, kan man sige. Man siger primært, at et par skal ligge på 10.500 Okay. for at kunne leve nogenlunde godt. Det kan vi sige, at de 13.000 er jo ikke lige helt optimalt endnu. Så vi har nogle overvejelser fremadrettet. Ja, altså jeg ved ikke sådan noget som, det er fordi vi har fået 2 lånemuligheder. En fra Arbejdernes Landsbank og Sydbank. Og der nævner de noget med noget procent og noget med noget OP, og vi har været sådan lidt i tvivl om, hvad der egentlig menes, og hvad det er, vi skal sådan sætte fokus på. Ja, altså procent, som er den mindste nominelle rente. Hvis nu for eksempel i Arbejdernes Landsbank, der er en nominel rente på 5,2%, og i Sydbank, der er en nominel rente på 6,2 for eksempel, så er der noget, der hedder OP, som er årlige omkostninger procent. Der er medregnet etableringsomkostninger og alle omkostninger ved at få optaget den her lån. Okay. Så selvom for eksempel i Arbejdernes Landsbank, at de har en nominel rente på 5,2, så kan deres OP faktisk godt ligge på 7,2 for eksempel. Hvor i Sydbank, så kan den godt ligge på 6,1. Så der, man skal altid kigge på OOP og hvad der er mindst der, fordi det er den banklån, som er mest rentabel. Okay. Så det er altid OP, man skal gå ud fra. Ja. Har I andre spørgsmål? Yderligere? Ikke sådan lige på stående fod, altså. Ser det fornuftigt ud, at det rådighedsbeløb ligger særlig højt i forhold til køb af Det er et hus? stort spring i forhold til, hvad vi er vant til at have penge. Ja. Ja, det er også det, vi tænker. Vi tænker at lave lidt fremadrettede planer for jer. Ja, lige præcis. Altså man også skal prøve at se, om det overhovedet er en realitet at leve for mindre, end hvad vi gør nu. Ja, præcis. Så, Har I nogle idéer til, hvad et alternativ måske kunne være for jer, hvad der passer bedst til jer? Så kan vi jo komme med vores forslag bagefter. Altså, vi kan jo kigge på nogle huse, der er en smule billigere. Ja. Ja, så jeg prøver måske at leve sådan, ja, for det mindre, så vi ligesom kan se, hvad, og på den måde også ligesom vurdere, hvor meget et hus kan koste. Så måske spare nogle penge op. Ja, måske kigge i nogle andre områder. Se om det lyder også smart til vores egne planer omkring det her. Vi havde også sat 2 forslag ned, hvor I kunne vente nogle år med at købe et hus, og så få stablet en rigtig god opsparing sammen. Ja. Eller gå ud og kigge på nogle huse, der måske er lidt billigere. Ja. Men vi vil i hvert fald sige, at det er en god idé, at hvis I tager hjem, og så prøver de næste par måneder måske lægger 10.000 kroner af til en opsparing hver eneste måned. For lige at føle, hvordan det er at leve for de her 10.000 kroner mindre, om det kan lade sig gøre for jer. Ja. Det lyder som en god idé. Og det, ja, så må vi jo prøve at se, om det ikke kan lade sig gøre. Men må ikke. Det håber vi da i hvert fald. Ja. Og så kan vi jo snakkes ved om 3 måneder, og så se, hvordan det er gået, og hvad I har besluttet jer for. Ja, det lyder Det sådan. lyder som en god idé. Perfekt. Ja, det siger vi tak for i Så dag. ses vi Ja, om 3 måneder. Det gør vi i hvert fald. Hej. Hej. Hej.